jeg er måske ikke bare den, altså, den der håndværker. Jeg har fundet, at jeg ikke skal være tømrer. Jeg tror, der er mange af os, der gerne vil i gymnasiet efter folkeskolen. Jeg har i hvert fald ikke hørt så meget andet, men der er nok nogle få, der gerne vil tage erhvervsuddannelsen. Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil være endnu, men jeg har aldrig haft i tankerne, at det skulle være en erhvervsuddannelse. Jeg tror, der er mange, der tænker, at en erhvervsuddannelse, det er jo bare sådan en, du tager. Det er bare anden valget, ikke?